om Venstre i Ringkøbing. Venstres Højborg i Ringkøbing Skjern. Flot artikel. De har bare lige glemt, hvor Venstres Højborg den ligger. Venstres Højborg, det er faktisk Aalborg. Det sted, det sted i Danmark, hvor Venstre i en kommune har allerflest medlemmer med udgangen af 2012, det er faktisk i Aalborg. Så det er jo rigtig flot, og det er jo takket være jer, som er medlem i Aalborg, men jo også medlem andre steder i hele Nordland. Så de er altså i Venstres Højborg i dag. Men for at de sådan rigtig bliver til en Højborg, så skal Aalborg jo også være blå. Og derfor så skal I her om lidt, der skal I møde Venstres spidskandidat til kommunen, Tina Frans. Vi skal også gerne have en blå region, så derfor så kommer Jes Laursen. Endelig så skal vi også gerne have endnu flere folketingsmedlemmer valgt for Venstre. Vi har inviteret Carsten Lauritsen, som var den, der fik allerflest stemmer i Nordjylland ved sidste valg, og han kommer også. Og til sidst, men ikke mindst, så kommer Venstres formand og Danmarks næste statsminister, Lars Løkke, til 1,5 time tæt på. Jeg håber, I får en rigtig god